Vi kender alle sammen den dejlige danske sommer, de hvide strande, de grønne skove og ikke mindst de dejlige danske damer. Så nu sidder du sikkert og tænker, hvad skal vi så egentlig med Thailand? Flere og flere mænd bruger hvert år masser af tid og ressourcer på at spare op til drømmerejsen til Red Light District i Thailand. Har du virkelig lyst til at være en af dem? Hvorfor ikke bare tage til Låsby i Danmark, hvor kvinderne ikke har en overraskelse imellem benene, eller har en mere maskulin stemme end din far? Her kan du være sikker på, at kvinderne er dejligt danske. At de er lige så danske som rød brød med fløde. Prøv at se dem. Ser de ikke søde ud? Det er et rigtigt Danmark. På trods af, at den gennemsnitlige thailandske medarbejder arbejder for en lavere timeløn, så er rejseomkostningerne altså omkring 15.000 kroner dyrere, end hvis du blot var taget til Låsby. Så støt Danmark og støt de danske skatteydere. Danmark for danskerne.